Det favelaerne det er jo en masse fattige mennesker, der har meget, meget lidt livsudsigt, og kreere nogle forhold, hvor de kan få en indtægt, er jo i hvert fald det primære. Og for at undgå, at de er stigmatiserede, så skal der nok også gøres noget på et socialt plan, hvor de her mennesker ikke længere bare bliver betegnet som de fra favelaen, men inkorporere dem i det generelle samfund. Nu er det jo ofte de meget, meget store brasilianske byer, der er, ikke? Og det er sådan noget aflukket samfund, så en inklusion af dem i samfundet, hvor de på lige vilkår med andre kan få job. Gennem nogle bedre levevilkår. Måske sørge for, at det de selv arbejder med, hvis de har et arbejde, at det skal give en god og fornuftig løn. 20% af rigsbefolkningen. Hvor meget er det? Hvor meget er det cirka? Det er, hvor var det, hver femte? Hver femte? Jamen, det er 20%, det er meget godt. Ja, men jeg vil sige, nok 80%, de ender nok samtidig som forældrene, ikke? Jo. Men altså, det er jo nok det, der kommer ud af det, men det er sgu svært, når man er i det, ikke? Forvejen, ikke? Jo. Vil jeg nok tro. Ja, de kan godt vokse op i det, men selvfølgelig vil det have indflydelse på den der opvækst, der er. Så. Frækt nok, så vil jeg sige ja. men jeg tror, at det vil være et omskift af en tilværelse, som man slet ikke kan forestille sig. Ja. Men jeg tror også, at når man placerer det som et sted, så de fleste mennesker er nok i stand til at assimilere sig til det, så man finder en anden måde at leve på. Den måde, jeg er opvokset på, og de levevilkår, jeg er opvokset under, der tror jeg, det vil være rigtig svært. Men de mennesker, som bor inden for vælger, der tænker jeg, at nogle af dem også har brugt eller har boet på en mere fornuftig måde, for det er jo absolut slum. Ja. Så jeg tænker, at de har haft måske generationen tilbage, har haft det lidt bedre. Men jeg tror også, at der igen er mange generationer, der har boet i det. Ja. Så det er svært at komme ud af. Ja. It's a lie to think that you're not good enough. It's a lie to think that you're not worth anything. You see, it's very hard to smile sometimes in life. There are things that happen that you don't know and you don't understand, and you don't know if you're going to get through it. You know, you go through your storms in life and you don't know how long the storm's going to be. But it ain't about how hard you hit. It's about how hard you can get hit and keep moving forward. How much you can take and keep moving forward. That's how winning is done. It is scary to know how many people are just angry at life and angry at others. It's scary to know how many people actually feel like they're worth nothing. You, me, or nobody is going to hit as hard as life. People say you have to have a lot of passion for what you're doing, and it's totally true. And the reason is because it's so hard that if you don't, any rational person would give up.